Videorapport 2. Bølgelængde og sporbredde. Formålet med forsøget er at beregne afstanden mellem sporene i en CD og beregne bølgelængden på en laser. Når vi taler om lys, så har det nogle egenskaber: interferens, diffraktion, refleksion og brydning. Interferens, det vil Frederik fortælle om lidt. Diffraktion, det er, at lys kan dreje om hjørner, og det er nogle af de ting, der gør, at man kan kalde det bølger. Her der har vi en bølge, og afstanden fra bølgetop til bølgetop, det kalder man for en bølgelængde, og afstanden fra nulpunktet og til en bølgetop, det kalder man for amplituden. Det er lys, det er elektromagnetiske bølger, da det ikke har noget udbredelsesmedie, og det er en tværbølge, ikke en længdebølge. Og når vi så sender lys igennem et optisk gitter, som I kan se her, vil der blive dannet et interferensmønster. Det sker, fordi lysbølgerne bliver sendt igennem nogle spalter, og som vi kan se på eksemplet her, så vil der blive dannet de her ringbølger. Og når ringbølgerne møder hinanden, vil der ske interferens, henholdsvis konstruktiv og destruktiv. Og de ordner, som jeg så har illustreret her på tegningen, det er så de steder, hvor vi har kunne se, at der blev dannet lyspletter, som vist før. Konstruktiv interferens, det er, når bølgetop møder bølgetop, og amplituden derfor bliver forstørret, og mod destruktiv, det er det omvendte, og bølgetop derfor møder bølgebag, og de derfor vil udligne hinanden. Yes, så har vi gitterligningen her, og i gitterligningen kan man finde afbrændingsvinklerne, man kan finde bølgelængden af en laser, og man kan finde spalteafstanden i et optisk gitter eller sporafstanden på en CD. Hvis man godt kunne tænke sig at finde sporafstanden på en CD med kun at kende bølgelængden, så kan man bruge den her formel, altså at bruge modstående og hovedstændig katete her, og så sætte det ind i formlen bagefter. Og på den måde kan man nøjes med kun at kende bølgelængden til at regne sporafstanden i en CD ud. Når man gerne vil regne afbøjningsvinklen, så kan man bruge en vinkelmåler og måle vinklen her. Men man kunne også bruge formlen her ved hjælp af en lineal og så måle modstående og hovedstændig katete. Og det vil blive meget mere præcis, da en lineal er mere præcis, og derved vil den procentvise afvise blive mindre. I gitterligningen her, så hvis lambdaen, bølgelængden, bliver større, så vil afbøjningsvinklen automatisk også blive større. Men hvis spalteafstanden i det optiske gitter bliver større, så betyder det, at afbøjningsvinklen bliver mindre. Bølgelængde er rød laser. Jeg bruger gitterligningen til at regne den. Mit optiske gitter spalteafstand fandt vi til det her, eller aflæste vi. Sinus til afbøjelsesvinklen, den beregner jeg ved at sige tangentstrø er lige med modstående divideret med hovedstændig katete. Og så satte jeg tallene ind, fik det her tal. Så tog jeg arctangens af tallet og fik 29,3 grader. Det er altså afbøjelsesvinklen. Nu er jeg klar til at sætte mine tal ind i formlen. Lambda, sinus til afbøjelsesvinklen gange d. Satte jeg tallene ind, så fik jeg 642,527 nanometer. Og det er altså bølgelængden på en rød laser. Yes, jeg vil godt finde bølgelængden af den blå laser. Ligesom Aske gjorde, så bruger vi gitterligningen, og jeg gør præcis det samme igen. Jeg sætter bare nogle nye tal ind. Og så laver vi mellemregningerne igen, præcis, bare med nye tal. Og mellemregningen giver, at vi siger sinus til 17,5569 gange med 1315,8 nanometer. Og så får vi så 396,915 nanometer, som er bølgelængden af den blå laser. Jeg vil nu regne sporbredden af en CD, og det er igen med at bruge gitterligningen. Vi har her spalteafstanden, eller i det her tilfælde sporbredden, som er lige med bølgelængden divideret med sinus og afbøjningsvinklen. Og endnu en gang så har vi ikke afbøjningsvinklen, men vi kan finde den ved at bruge ligningen her. Og ved at de tal, som vi har fundet herover, kan vi sige arcotangens til 36,1 divideret med 108,3,
og få vinklen til 18,435 grader. Og vi har nu alle svarene og er klar til at sætte dem ind i vores gitterligning. Og sporbredden er lige med 532 nanometer divideret med sinus til 18,435, og ud fra det så får vi 1682,33 nanometer. Her har vi så nedskrevet et resultatskema, hvor vi kan se resultater for vores beregninger. Vi har her vores egne resultater, vi har fundet frem til for både de 3 lasere samt CD'en, og nedenunder har vi så de kendte data. Og det vi så skal bruge det til, det er at finde procentvise afvigelse. Den finder man ved at tage sit eget resultat minus det rigtige og dividere med det rigtige og gange 100 for at få det over i procent. Og det er så det vi har nedskrevet her i bunden, hvor vi kan se, at vi har forholdsvis pæne tal uden de helt store afvigelser. Fejlkilder. I det her forsøg, der var der ikke så mange fejlkilder, men der var alligevel måleusikkerhed, da vi målte afstanden fra gitteret og ind til væggen, og interferensmønstret fra 0. orden ud til 1. orden. Der var også noget upræcision. Og med det, der mener vi, hvordan gitteret det var holdt i forhold til, om det var præcis parallelt i forhold til væggen. Hvis det var drejet eller hældt lidt, så vil det blive forkerte målinger. Laseren, den skal også holdes, så den lyser lige ind på gitteret, og ikke fra siden. Så det er de fejlkilder, der var. Yes. Konklusionen fra hele forsøget. Ud fra vores resultatskema, som vi gennemgik tidligere, må vi sige, at vores forsøg forholdsvis var vellykket. Den procentvise afvigelse var meget lav. Ud fra det er vores tal troværdige, og på den måde kan vi sige, at det her forsøg det var et godt og vellykket forsøg.